Jeg er parterapeut. Og jeg ser på parforholdet som et hus, bygning, ikke? Som består af tre dele. Dels er der fundamentet forneden, og så er der nogle søjler, der holder taget oppe. Taget, det er det, der holder regnvejr ude og varmen inde, ikke? Og grundmuren, eller fundamentet, det består af fem ting i min verden. For det første så er det forståelse. Det er tillid, det er tryghed, det er respekt for hinanden, og det er tilgivelse. De fem ting er grundværdierne, grundelementet i et godt parforhold. Søjlerne, der holder taget op, det er de fem kærlighedssprog. Det er ligesom hvis du har en bankkonto, og der er masser af penge på, jamen, så går det ikke noget, du trækker ud. Så er der stadigvæk rigeligt. Men hvis det ikke er, hvis kassebeholdningen er lav, og du trækker penge ud fra din kassekredit, så bliver der belaget med banken. Ikke? Og de fem kærlighedssprog, det er det, at man vælger at give sin partner det, partneren gerne vil have. Ofte sker det, at vi giver andre det, vi selv gerne vil have. Ikke? Og så er der ingen, der oplever kærlighed. Så det, at du giver enten ord, du siger noget pænt, du giver din tid, du gør tjenester, du giver gaver, eller du rører ved, det er de fem kærlighedssprog. Når vi vælger, ikke har lyst til, det er intet med kærlighed at gøre, når vi vælger at give vores partner det, partneren gerne vil have, og begge to gør det, så mærker vi kærligheden. Ikke? Og så taget, det er forventningsafstemningerne, det er værdiafklaringen, det er det, der gør, at vi kan komme igennem de ubehagelige perioder og skænderier osv., fordi vi har noget, der virkelig vi er fælles om. Det her, det er vi enige om. Om det er én ting eller det er 50 ting, det er en underordnet. Alle tre dele, der hjælper jeg mennesker med at finde ud af, hvad er det egentlig, der skal til for at få et godt parforhold. Der er nogle bestemte strukturer, der er nogle bestemte værktøjer og redskaber, der skal til, for at I kan komme derhen, hvor I gerne vil være med et godt parforhold. Ikke? Så, hvis du kunne lide den her video her, så er du velkommen til at like den, og måske kommentere den og dele den. Og hvis du vil se flere af de her korte instruktionsvideoer, så kan du klikke på min YouTube-playliste. Jeg har selvfølgelig også en hjemmeside med masser af artikler om parforhold.